Velkommen til SE Unlock Guide. Her vil vi vise dig, hvordan du låser din Sony Ericsson-telefon op ved hjælp af det originalt medfølgende USB-kabel. Der er 5 punkter i vores guide. Den her videoguide tager udgangspunkt i, at du allerede har installeret driverne, så det springer vi elegant over. Vi skal derfor gennemgå punkt 2, download software, 3 og 4 med indtastning af software, og 5, hvor vi låser telefonen op. Vi starter med at downloade softwaren. Det kan du gøre fra det link der. Det kan du gemme på din computer, hvor du ønsker. Vi gemmer det for nemhedens skyld på skrivebordet. Og så skal du bare lige vente lidt tid. Når programmet det er gemt på dit skrivebord, så kan du køre det. Det program vil installere softwaren, vi bruger til at låse telefonen op med. Du kan køre det ved at klikke direkte der, eller også bare ved at dobbeltklikke på det, hvor du end har gemt det. Her i installeringsproceduren, der skal du bare sige ja til det, du vil. Afhængig af, om du vil have driverfiler ind og så videre, eller om du vil have mapper i startmenuen. Vi tager bare det hele med her, så bare next til det hele. Og så vil Unlock-programmet blive installeret. Når det er installeret, så trykker vi Finish. Og så er der en lille vigtig ting. Når du vil køre Unlock-programmet, så skal du højreklikke på det og vælge Kør som administrator. Det kan du ikke gøre på genvejen, men du skal ind i din startmenu og højreklikke på selve programmet. Herinde i programmet, der går du op i Settings. Og under username og password, der indtaster du det brugernavn og kodeord, du har fået i din mail fra os, og trykker på Save. Så er vi kommet til sidste skridt i Unlock-proceduren. Alt du skal gøre her er at vælge din model fra listen. Vi benytter her en Sony Ericsson W890, så den vælger vi. Afhængig af hvilken model du har, skal du selvfølgelig vælge den model du har. Sidste skridt, det er at forbinde din telefon. Tag batteriet ud i 10 sekunder, sæt det ind igen. Mens telefonen er slukket, så holder du 2 og 5 inde på din telefon og sætter kablet i. Når programmet så begynder at skrive en masse, så slipper du 2 og 5 og lægger telefonen fra dig. Så vil Unlock-programmet klare resten. I løbet af få sekunder, så vil din Sony Ericsson-telefon være låst op, og du kan nu benytte den med alle teleselskaber. Du kan se, når programmet er færdigt, så vil den skrive en masse koder, og helt til sidst vil den skrive Done. Det kommer lige nu. Du skal ikke bruge koderne til noget, det er bare til information, men når den skriver Done, så er din Sony Ericsson-telefon låst op, og du kan nu bruge den med alle teleselskaber. Det var alt for nu. Hej.